Hvad dilemma demokrati er? Dilemma demokrati? Det ved jeg ikke. Et dilemma demokrati? Det ved jeg ikke. Sorry. Jamen det er, man bliver stillet over for nogle vanskelige spørgsmål. Altså demokrati, det er jo en gruppe af mennesker, der beslutter sig for at have et samfund sammen, ikke? Noget, der skaber store dilemmaer i samfundet. Både demokratisk og generelt. Måske. Jeg ved det ikke. Dilemma demokrati, det er, at et demokrati, der kigger på de dilemmaer, der er i samfundet, og prioriterer dem højest, og ser, at det er de største udfordringer, vi har. Det er, hvad det er. Dilemma demokrati.